Gospel for You præsenterer. Det handler om sandhedens ord Jesus, Gud og den hellige ånd. Ikke om navne på mennesker eller kirkens navn. Alt er uden copyright, du må uden problemer bruge det alle steder. Yeah.
Har du evigt liv? Bibelen viser os en klar vej til det evige liv. Først og fremmest må vi erkende, at vi har syndet imod Gud, for alle har syndet og mistet herligheden fra Gud, Romerne 3:23. Vi har alle gjort ting, der vagte Guds mishag, og som gør os skyldige og strafbare. Og siden alle vores synder i sidste ende er begået mod en evig Gud, så må konsekvensen også være en evig straf. Syndens løn er død, men Guds nådegave er evigt liv ved Jesus Kristus, vor Herre, Romerne 6:23. Ikke desto mindre har Jesus Kristus, den syndfri en, Peter 2:22, og evige Guds søn, blevet til menneske, Johannes 1:1-14, og han døde for at betale vores straf. Men Gud viser sin kærlighed til os, ved at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere, Romerne 5:8. Jesus Kristus døde på et kors, Johannes 19:31-42, og tog dermed den straf på sig, som vi fortjente 2. Korinther 5:21. 3 dage efter opstod han af graven, 1. Korinther 15:1-4, og beviste dermed sin sejr over synden og døden. I sin store barmhjertighed har Gud genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde, 1. Peter 1:3. Vi må derfor ændre vores syn på Kristus, hvem han er, hvad han har gjort, og hvorfor han gjorde det, for at blive frelst, Ap 3:19. Hvis vi sætter vores lid til ham, og stoler på, at hans død på korset betalte